vask. Den kan jeg altså ikke få af. Den her, man vasker med en vask. Hvad hedder sådan en? Når man gerne vil hjælpe sit barn med at få udvidet sit ordforråd, skal man være opmærksom på, at det støtter tilegnelsen, hvis man gentager ordet mange gange, og at man anvender ordet på forskellige måder og med forskellige udtryksformer. Som forældre kan man være opmærksom på, at børn ikke nødvendigvis forstår alle ord og begreber, der indgår i hverdagssproget. Hvis man eksempelvis beder sit barn om at hente en ske i skuffen, kan det være, at barnet kender ordet ske og ved, hvor skeerne ligger, men ikke nødvendigvis forstår ordet skuffe. Det er derfor en hjælp for dit barn, at I snakker sammen om, hvad ting og begreber i barnets nærhed hedder. Ved du, hvor ovnen er henne? Den er der. Kan du ikke tage mig en brædepande ind i ovnen? Ved du, hvad det er? Prøv at lukke den op. Det her, det er en brædepande. Kan du sige det? Hvad er det? En brædepande. Det er fint. Ved du hvad? Så prøver vi lige en gang mere så. Kan du finde mig en rist inde i ovnen? Hvad er det? Rist. En rist. Tak. Så tænkte jeg på, om du måske kunne finde mig en grydeske. Ja. Yep. Hvad er det? En grydeske. Prøv lige at komme her igen. Hvad er det? En grydeske. En grydeske. Perfekt. Så er vi da ved at være rundt med nogle gode ting. Måske kan du finde mig en stegepande. Den er i den nederste skuffe over ved siden af ovnen. Tak. Skal du have, hvad er det? En stegepande. Tak. Okay. Måske en sidste ting, hvis jeg kan finde. Hvad kan vi finde på? Hvad kan vi finde på? Måske kan du finde... Ved du hvad? Kan du ikke finde mig? Der er drikkedunken der. Kan du finde mig en drikkedunk? Ja. Og en kop måske også. Kan du nå den? Jeg vil bare komme op. Ja, skal jeg lige nå den til dig. Tak. Hvad er det? En drikkedunk. En drikkedunk. Nu synes jeg, vi har fundet mange gode ting. Og ved du hvad så? Nu må vi bytte. Det betyder, så er det dig, der må bestemme, og så er det mig, der skal finde tingene. Vi prøver det? Så skal du sidde på stolen. Og så skal du sige til mig, hvad er det? Hvad skal jeg finde? Det første er, at det skal finde sådan en der tallerken. En tallerken. Hvad er det? En tallerken. Hvad skal jeg så finde? Det skal du finde sådan en med væsker med en vask. En vask. Den kan jeg altså ikke få af. Det er, man vasker med en vask. Den her, man vasker med en vask. Hvad hedder sådan en? Det er sådan en, det hedder en tørre en. En tør, det hedder en opvaskebørste. Kan du sige det? Hvad er det? Opvaskebørste. Hvad er det? Opvaskebørste. Ja. Når barnet skal have hjælp til at sætte ord på sproget, kan det umiddelbart ske ved, at den voksne giver barnet de ord, det ikke kender eller ikke kan finde frem af sit ordforråd. Men det kan også ske som her, ved at igangsætte forskellige lege, hvor barn og voksen sammen går på ordjagt. Overvej, hvordan barnet tilegner sig nye ord, når det er far, der fører an, og når det er barnet selv, der fører an i legen.